Larsen og tilbud på WC-papir i fakta. 24 ruller til 12 rullers pris. 2 poser svesker for en tier. Ugens spot er parboiled ris. Hos elgiganten gør du et kub. Hun tæller smartphone lige nu. Og hjem og fikst og samler du selv. Fra trillebør til cykelstel. Men du kan ikke, men du kan ikke, men du kan ikke købe trøst nogen steder. Du kan få knus og kram og købe sex og en sofa læder. Men du kan ikke købe trøst nogen steder. Jeg har ingenting på tilbud til et hjerte, der græder. Du kan rejse langt væk i en uge eller to. På en afbudsplads er prisen god. Sol og sommer uden for sæson. Party på stranden, den er fjern. Men du kan ikke, men du kan ikke, men du kan ikke købe trøst nogen steder. Du kan få knus og kram og købe sex og en sofa læder. Men du kan ikke købe trøst nogen steder. Jeg har ingenting på tilbud til et hjerte, der græder. Men du kan ikke, men du kan ikke, men du kan ikke købe trøst nogen steder. Du kan få knus og kram og købe sex og en sofa læder. Men du kan ikke købe trøst nogen steder. Jeg har ingenting på tilbud til et hjerte, der græder.